Sådan, Torben. Ah! Du ved sgu, hun skider over det hele hernede, mand. Klip, klip, klip. Hej, og velkommen til Grækensens Sportshjerner. Igen er vi ude i naturen, som vi var ved Flemming. I dag skal vi se Torben. Torben, han er god til håndbold, og der er også mig, der har trænet ham, fordi at jeg kan alle sportsgrene næsten. Jeg kan mig selv genial. Altså, skulle jeg stå og filme, mens jeg står og lufter min banan? Hej. Hej. Du hedder altså Torben. Ja, det er i hvert fald, hvad mine venner de kalder mig. Hvor lang tid har du spillet håndbold? Jeg spiller stadig håndbold. Torben, hvad arbejder du så med? Jeg trækker sejlene op på bådene i havnen på Roskilde Fjord. Ja. Så det er meget hyggeligt og sådan. Ja. Gregersen, siger han der noget? Gregersen? Ham der er den lille dreng, der er så sød. Fordi han altid blev bange, når jeg kom hen til ham. Ja, han siger mig noget. Jeg er bøsse, så derfor spiller jeg håndbold. Det er indendørs, for ude er der alt for koldt. Jeg ser godt ud i stramme shorts og Puma shirt. Det synes Bolsen også, for han er min yndlingsfløjt. Når vi spiller på banen, kommer jeg bagfra. Når jeg scorer. Hej. Navnet er Gregersen. Nu har jeg set Torben. Ja, jeg elsker den fyr. Han er simpelthen så god til håndbold. Ja. Men han var lidt mærkelig. Jeg havde simpelthen høns. De havde aldrig noget. Yo, what a single say, fuck that, fuck that, fuck that, fuck that, fuck that. Yo, what a single say, fuck that, fuck that, fuck that, fuck that. Yo, what a single say, fuck that, fuck that, fuck